Hej sammen, Sparky her. Jeg indrømmer, at jeg tror min sidste video var et år siden, 10 måneder siden eller sådan noget. Og jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg har bare ikke rigtig haft energien til at lave en video. Men jeg er tilbage. Okay. Og den her video bliver bare mig, der spiller en ved en mod en hel masse mennesker. Men husk at abonnere for min skyld på den her kanal. Og måske når den her video er ude, hedder den her kanal i stedet Selvsagt One, men jeg skifter det altså til Sparky FN måske. Ej, det tror jeg ikke, jeg gør. Vi vil også lave videoer på alle spil. Men lad os komme ind i det. Og jeg tænker, at jeg muter mig selv, fordi ja, why not? Sådan der. Så jeg muter mig selv. Eller, de kan heller ikke. Jeg når det ikke. Men de kan ikke høre mig på sig. Jeg har mutet mig selv. Kom så op deroppe. Jeg er hurtigere end dig til det, kom. Altså, jeg kan også godt. Jeg kan også godt om jer. Altså. Sådan der, ikke også? Og jeg er så ikke opvarmer. Så ja. Og så er jeg til at misse en hel masse edits. Jeg er ikke normalt ved mis. Men det går. Men jeg er rimelig ro, så. My God! Det var tæt på et klip, det der. Okay. Men jeg er så lige kommet hjem fra en 14 dages ferie i Dubai. Så jeg har ikke spillet i et stykke tid. Men det var virkelig dårligt play af mig, det. Nej! Hvordan tog han væk? Hvordan tog han væk? Kom væk. Nej. Jeg er så ikke helt op med time. Nej, hvor er jeg dårlig sidst. Men måske vil jeg også spille noget ranked og alt sådan noget. Hvad fanden laver han? Ej, hvor er jeg dårlig lige nu. Han troede lige, jeg lavede. Nej, hvor er jeg dum. Men jeg var så tæt på at ramme et klip sidst. Et par måneder siden. Det var helt sindssygt. Forvis. På vej. Hjem. Okay. Og hvis nogen af jer vil spille med mig på det der tidspunkt måske, så kan I bare skrive jeres navn, jeres epic navn nede i kommentarfeltet. Så vil jeg adde jer. Fordi, ja. My God. Nej, hvor er det dumt. Ej. Og nederen det der.
er der en, der har set. Efter alt det, jeg har givet ham. Øj. What? Hvordan konede det der ham ikke? Det er slut nu. Fik jeg ham ikke noget? Nej. Håber vi. Pis. Jeg tror lige, jeg kunne box. Det er så bange. 2 sekunder, jeg skal lige se noget. Sorry. Jeg skal bare lige tjekke noget. Han troede så ikke, at jeg har simpelthen det fra mig. Det er hver gang, jeg har spillet, imens jeg er blevet god til Fortnite. Sådan er jeg blevet hurtig til at bygge og edit. Så tror alle altid, jeg har simpelthen det på alle. Som i alle. Det har jeg ikke. Og hvis I gerne vil have, at jeg laver sådan nogle tips og trickvideoer til at lave, hvordan man kan blive bedre til Fortnite, så vil jeg gerne lave det. Det kræver kun, at jeg abonnerer. Det er alt, det kræver. Jeg faldt ned. Man kan falde ned der. Lige stop. Jeg skal lige opvarme også. Det er derfor, jeg bygger sådan her lige nu. De skal blive opvarmet. Okay, jeg opvarmer. Hvis jeg laver den der, så opvarmer. Hvor er den? Han er ikke heroppe. Håber han synes lige nu. Der er no way. Prøv lige en lidt cheeky en med en star. Hvorfor? Nej, jeg troede det var min gang. Jeg prøvede lige at trick. Nej, hvor er jeg dum. Jeg skulle bare have sat en rampe. Don't. Nej, hvor er det dårligt edit, det der var lavere. Det er så dumt lige nu. Jeg skal lige take det meget, hvad jeg laver. Nu så bygger jeg bare. Det virker. Det virker rimelig godt. Jeg har med sweet point, hvis man bare... What? Vi ramte placeret, ikke? Nej. Oh. My god. Nej, jeg prøvede at lave Martins peak, og så vælger han at bare spam. Jeg skulle lige til at lave... Mail. Jeg håbede lige han lidt der. Og der crazy. No. Det har været sådan et godt klip. No. Oh my. No way, han misser. No way. Bro, jeg troede vi skulle. Skulle vi?
Oh my. Prøv lige at bag. Tror jeg op. Her. Lige her. Oh. Det er bare nede her. Så kan jeg gøre det der. Er det? Wow, det var et godt skudeffekt fra den der. Nej, jeg har ikke set det. Ej, hvor er jeg dum. Jeg har ingen idé om, hvornår jeg stopper. Jeg spiller meget her. Han er god. Og der er en chance for, at jeg klipper ham. Det var tæt på det mest nasty, jeg nogensinde har gjort det der. Så. Det er så dumt. Men jeg fik en cone under. Nej. Jeg prøver en anden NV start. Men jeg er ikke god til den her NV start, så det går nok galt. Jeg klikker ind i hele starten. Virkelig. Øj. Kender han ikke den? Nej! Ej, jeg vil gerne bare ramme et klip til monster. Oh. Mongo Classic, ikke også? Lever han? Nej, jeg troede bare. Jeg troede jeg kunne få ham til at leve. Go. Don't. Nej. Det er klare mig. Nej, jeg kan ikke have det nu. Hvad laver man? Jeg vil bare løbe. Så tæt på, men så langt væk fra. Nå. Jeg faldt igen. Nej. Det er hvad jeg har at sige. Ej. Vi sidder i den lette, men det er over. Det er så crazy. Nej, stop. Hey. Engi. Nej, fra inden af floren der. Jeg ser den butt der. Wait. No. Ej, det gik så crazy der. Yes. Jeg kunne have ramt et klip. Jeg healer ikke. 27 OP. Ja, fact. No way jeg får ham. Jeg er lidt bange for at løbe i et. Yes!
Jeg er sådan en show. Nej. Men jeg skal bare ramme et klip. Jeg svær, hvis jeg rammer et klip, så er det værd. Og så er jeg glad. Det var slemt, den her. Okay. Nej, var du ikke glad til? Nej! Jeg var ikke klar. Nej. Ej, pis, mit headset var lige ved at falde af. Nej. Jeg chokede, og så... Kraftedeme nok. Fik det en af hovedet. Og så var han til at op her. Den er klar. Det er full piece. Så lige til den side. Perfekt. Skud mig i helvede. Nu rammer jeg den. Ja. Yep. Jeg har ikke gjort ham noget andet end at fuldstændig sove hans følelser. Men det der, det var nastigt. Altså det der, det var decent. Op den der. Oh my god. Om nu en eller anden join. Skal der være en eller anden, der joiner? Nå, jeg har simpelthen på en eller anden måde skræmt alle væk. Fordi der er ingen, der tør join. Så det er en interessant situation. Kom nu. Jeg klippede bare ham der en lille bitte smule for hårdt. Altså, så ikke. Jeg har så ondt af ham. Men altså. Han har taget mit skin. Han er fucking... Kom så. Håber han sidder og kigger på sin skærm. Især når han ser det der. Så lige seriøst. Ej, hvor er jeg dårlig. Men please abonner. Men jeg tror Fortnite bliver sådan main-spillet af den her kanal. Men jeg kommer også til at spille alle mulige andre spil, hvis der kommer et eller andet nyt spil ud, som jeg gerne vil tjekke ud, eller et eller andet. Eller den stil. Så spiller jeg det på den her kanal. Intet problem. Det gør jeg. 100%. Giv mig lige. Det er klar. Og med han det. Out aim. Out aim. Nej. Fik mig alligevel. Jeg out aimede ham så hårdt. Han boxede mig. Det er noget meget lidt, jo. Jeg skal bare fuldstændig smadre ham i her. Så hårdt, så han lever det her permanent. Jeg skal bare klippe ham så hårdt, han aldrig tør at gå ind med ham med igen. En gang. Bare en gang, please.
Jeg bare finder et eller andet mapping i spillet. Ej. Det har været så høj IQ. Manden. Fodboxer lige på stedet. Nej. Hvad? Ah, okay. Det der. Det var et blank. Altså det der. Jeg ramte ham. Hå? Hvor var han? Hvad? Ah, okay. Hvordan predicted han det der? Jeg kan ikke engang sidejump med efter den der. Hold da op. Oh. Altså, han er 50-50 mesteren. Altså han... Høj. Og vist. Nu fik jeg ham en gang, ikke også? Og nu er jeg glad. Hvordan fungerer det der? Så. Hop, hop, hop. Jeg må ramme. Sådan, tak. Det er det, jeg havde brug for. Det var alt. Måske også et lille klip, det jeg også sætte pris på. Det er ligesom det, jeg ramte for ham den anden der lige. Ja, sådan der. Ja. Ham er, han sidder og ser race op, det ved jeg. I kan mærke det på en spillestil. Han har siddet og set race op hele dagen. Martas-tricket. Det har jeg stort set lige set i en video. Det der trick. Det er sådan en top 10 trick, man skal lære. Og så var det derinde, og jeg kan godt se, at det virker altså. Bare holde ham sådan der. Hvis det havde været i et rigtigt game, det der, så havde jo været død på fall damage. Au for helvede. Det ville være en sjov måde at få et kill på, sådan her. Oj, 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 oj. Sidder ham her med simple edit. Er det først godt for mig nu? Sidder ham her og spiller med simple edit på. Sidder han. Han sidder. Hvis han har simple edit, så tror han sikkert også, at jeg har simple edit. Det har jeg altså ikke, fordi det her edit, det har man ikke gør med simple edit. Au. Men det her er umuligt med simple edit. Jeg er lige så hurtigt som mange, der bruger simple edit, så det er fint. Jeg klarer mig med simple edit spiller. Nej, jeg kan ikke ramme. Jeg rammer ingenting endnu. Jeg skal bare... Nu går jeg og... Han har valgt at gå demon mode. Det var ikke gået en min start, det der. Hold op, min dag er dårlig lige nu.
Jeg sværer, mit aim plejer at være bedre. Jeg lover det. Når jeg ikke kunne bygge, så plejede mit aim at være det bedste. Nu når jeg har bygget, så aim sgu ikke lige så godt. Nej! Hvad har man spiller så aggressiv? Det var bare lige en hoved på mig. Det gør jeg også, det var ret til på et klip. Jeg fik ham. Jeg fik ham. Jeg går bare ind i et game. Et rigtigt game. Ej, man kan høre hans tastatur. Man kan høre hans tastatur sige lidt til. Jeg har altså ikke spillet et rigtigt game. Eller ranked i, hvad er det lang tid? Sådan virkelig uhyggelig lang tid. Jeg tror, jeg er sådan diamond eller sådan noget. Det er faktisk pinligt. Jeg har aldrig været over diamond 3 ranked. Aldrig. Jeg har aldrig prøvet at være champion eller elite eller unreal. Har jeg aldrig prøvet. Og jeg tænker, det her det er sæsonen. Jeg ved det ikke. Jeg tænker bare, det her det er den rigtige sæson at gøre det i. Og nu unmuter jeg det mig selv. Så. Men der er man nemlig 28%. Og det her, tro mig, den her rank er kommet med at spille med venner. Hvor vi bare har trollet rundt, okay? Altså vi... Ja. Jo. Vi har bare trollet os op i den rank. Fuldstændig. Er det ikke den der mega sweaty pickaxe? Den køber jeg lige. Jeg skal bare lige have nogle pickaxe. Det ligner lidt Leviathan pickaxen. Okay. Hard slicer. Interessant. Tricky axe. Sådan. Hvad for noget emo så? Klassiker. Klassiker. Okay. Take it down. Lad os se, om det første game kommer til at gå godt. Der er bare pickaxes her. Ej, min FPS. No way. Jeg tror det der går væk. Efter noget tid. Hvor skal jeg holde med? Den er bare der. Bla. Take it up. Jeg har prøvet at se FPS, nu er den lidt tilbage. Ikke helt, men lidt. Nok er det rigtigt at sige. Og jeg spørger, hvorfor jeg markerer helt inde på J. Det snakker vi ikke om.
Det var overhovedet ikke fordi, at jeg er sindssygt ligeglad med, hvor den skal. No. Vi lander på samme tid. Jeg skal bare have et andet våben. Lynhurtigt så. Pis. GG alle sammen. GG's. Jeg er nogenlunde i live. Har en pistol. Nu kan jeg virkelig beskytte mig, ikke også? Nu er der ingen, der kan røre mig. En pistol er jo virkelig godt våben. Hvis jeg ikke vidste det. Det er SMG. Hvordan mistede jeg overhovedet ikke et eneste liv på det der? Altså, ham der, han fik jo meget før mig. Han fik jo den der pistol. Nej, det var en AR, ikke? Ups. Jeg fumbler rundt lige nu på min vej. Ingen der hvad jeg... Der er shotgun her. Gud. Ja, hvor er der noget shield? Shield bubble. Ej, ikke den form for shield. Shotgun. Nice. Der. Er der en little shield pod. Jeg vil hellere have sådan en bedre shotgun. Rammer lidt hårdere end den her. Jeg er imponeret over, at jeg stadig er i live. Altså det giver jeg mig selv et klap på skulderen på. Hvem der? Det er sgu ikke, der er sådan en vending machine her. Købte jeg skud til den der? Det var ingen, der nogensinde har set det der, okay. Hvad skal det ud af jeres blomster? Aldrig set det der. Sker der ikke noget her? Ja. Jeg vil bare gerne have et eller andet kill. Kæft hvor er jeg god, mand. Fuldstændig klipt. Altså, jeg har fået bokset jo ham der. Tror jeg egentlig ikke, at alle bliver bange, når de ser mig gå rundt med en cold snap pickaxe. Men jeg synes også, jeg er god nok til at have cold snap på. Hvad er der nu? Det er nu. Det er sådan, jeg vinder, ikke? Selvom jeg højst sandsynligt godt kan tage med i en normal kamp. Det er ja. Det kan du. At den der tilbage. Den her, den kan jeg huske fra... Ja. Der hvor den var i spillet. Jeg kan ikke huske hvornår. Var det ikke i den der jungle-sæson? Kan jeg faktisk ikke huske. Jo, jeg tror det var i jungle-sæsonen. Ja, det var det. 100% Mammoth Pistol-sæsonen. Jeg vil også huske det sådan. Den sæson var fire. Den der ingen der... Gå imod den. Det var en okay sæson.
Var det ikke også der, hvor Sharptooth shotgun kom tilbage? Eller pump kom tilbage, men det var jo ikke rigtig en pump. Det var sådan en trist variant af en pump. Skal man skyde her nu? Jeg vil hellere have den her. Gratis loot. Jeg tror faktisk ikke, jeg har vundet eneste game i den her sæson. Men det er bare fordi, jeg trollede så meget, så jeg ikke fatter det. Altså, jeg har jo været fuldstændig idiot. Så meget i den her sæson. Jeg tror, det her det er den sæson, hvor jeg har trollet allermest nogensinde. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg var oppe i Diamond med alt det, jeg har trollet. Altså, det er jo helt crazy. Jeg har jo lavet pickaxe only ting med mine venner og sådan noget. Ingen idé om, hvordan jeg har den her rank. Hvis du tror mig, det er en ekstrem høj rank i forhold til, hvad jeg har lavet. Hvorfor er der simpelthen ikke, der skyder hernede? Skyder de efter? Er det ham, der går til, eller hvad er han her? Ingen idé, jeg har været på ferie, så... Ej, hvor er mit aim skrald, mand. Ej, nu må jeg stoppe. Om nu tager jeg lige det samme og rette i skydestræk. Nu skal jeg lige. Ja, det er grænsen. Det er, hvor dårlig man må være. Væk. Jeg skal bare væk der. Det der, det punkt, hvor jeg bare gerne vil væk. Tro mig, han vil ikke fight med ham der. Ham der bare havde set, hvad jeg gjorde ved de der folk i en ven, og nej, de gjorde det. Ej, jeg skulle bare have ramt nogle flere skud, jeg sværger. Men jeg har ingen idé om, hvad der er steder i live efter alt det der. Jeg har jo tanket 1000 skud. Nej. Er mit medkit blevet taget? Det var lige her. Det medkit var jo hele grunden til, at jeg tog mig ned i den. Hvor er jeg dum, mand. Hvad har jeg lavet? Jeg har virkelig puttet mig selv i en dårlig situation. Hvis jeg bare havde ramt nogle flere skud på ham der. Det var så gratis. Fik de vist gratis skud, som viser. Der er sådan en gratis skud ham der. Ej. Jeg kan ikke lave op på det nu. For sent. Så står jeg og hører, fordi jeg ikke har andet at lave. Bare en her. Tør jeg fejler? Ej, det gjorde nok. Det gjorde. GG's. Skal man lige foran. GG's. Og jeg ved bare, at han sidder lige nu og smadrer sit bord.
specielt efter det der GG, og han er sur. Jeg kan mærke hans følelser. Helt han... 3 kills. Solid. Bedre end alle de gange, jeg har trollet. Kom her, mand. Det er frustrerende. Det her, det er endnu mere frustrerende. No way. Nå, så sidder man her med 7 HP. I en mega dejlig situation, er også. Meget beroligende situation. Helt rolig, ikke også? Nej! Det kraftede mig løgn. Havde jeg ikke shockwave-effekten mere? Jeg troede... Jeg kom så 50. Det er frustrerende, det der. Nå. Nu er jeg tilbage i lobbyen, skal jeg lige. Okay. Tak for at I så med. Like og subscribe. Ses i næste video, som er kommer på under et år. Det lover jeg. Hej.